En af de oplysninger, vi kan hente direkte nu, det er, at vi har jo oplysningerne for, hvor stort et areal vi har på vores to matrikler her. Så jeg vil gerne hente dem ind, og det gør jeg ved at gå op under annotat. Og inde under annotat, der er en her tag by category. Det er en af dem, der de er sådan set rimelig smart, fordi man ved aldrig, hvilken en af de her tags skal jeg nu bruge. Men hvis man ikke ved noget, så er det altid tag by category. Der kan man gå ind og sætte en leader på, eller man kan gøre det, at man fjerner den leader her. Og det gør jeg, så jeg går ind og peger. Og hvis jeg peger på en af de her linjer, så kan jeg godt få tagget en enkelt linje. Det eneste, jeg får ud af det, det er en længde. Det har jeg ikke brug for. Så man, hvis man skal have fat i det hele, og det er ret væsentligt, når vi har de her property lines, man lige trykker på tabulator-tasten, så tager den det hele. Og når den tager det hele, så ved den lidt mere om, hvad det er, vi har med at gøre. Nu kan I ikke se noget som helst, men det er nok en af årsagerne er nok, det er 1-100. Så vi sætter den lige til 1-2000. Den tekststørrelse, vi har stående her, den er, så vidt jeg husker, 2,5 mm. Det er derfor, jeg ikke kan se noget 1-100. Så den skal altså lige op i en vis størrelse. Den her tekststørrelse, den bliver jo så 2.000 gange 2,5. Så den er op på 5.000. Så når jeg kigger på det her, så er det altså 5.000 mm. Det vil sige, at det svarer til 5 meter. Men da vi printer ud, formentlig vil printe ud, det ved vi ikke helt endnu. Så det kan godt være, at vi ændrer den. Og I kan se, hvis jeg går op på 5.000, så ændrer den der, ikke? Så alt efter vores skalaforhold, så følger bogstavstørrelsen med. Og når vi sætter en bogstavstørrelse herinde på denne her tag, vi kommer lidt ind på det senere, jamen så vil den automatisk afspejle, når vi siger 2,5 mm, så ligegyldigt hvilken skalaforhold, så vil den altid være 2,5 mm, når vi printer det ud i den skala. Så kan det være en god idé. Hvad har jeg gang i her? Der. En god idé, når jeg lige markerer denne her, og så lige får pinden. Sådan. Og så hernede, jeg gider ikke ramme det, der er pinnet, så den klikker jeg lige på. Så det er lidt nemmere at ramme det, jeg skal ramme. Her der står property tags, og så er der text only. Den går jeg op og sætter til text and area. Og så står der 8B, og så står der, hvor mange kvadratmeter? 8B, der kan man tænke, hvad fanden er det? Så jeg tager lige og åbner denne her, og siger edit family. Der kan I se, der står name. Den label, der hedder name, den ændrer jeg lidt på. Jeg vil gerne have et prefix, der står matrikel. Matrikelnummer og kolon og mellemrum. Og OK. Og så siger jeg, det er fint nok. Der er også noget, man kan ændre på. Hvis I ser her, nu tager jeg denne her. Så se, der står label 2 mm. Så er jeg fat i den der. Der står label 2,5. Så denne her op, den har altså 2,5 mm, mens den der er 2. Og det kan jo være fint nok. Hvis man vil ændre på det, det skal være lige stort, jamen så må man ændre på noget af de millimeter. Der går man altså ind under edit type, og så kan man se, hvor stor tekststørrelsen også, hvad det er for en tekststørrelse, og så videre, og så videre. Der ligger forskellige ting, man kan lave det. Jeg vil bare bibeholde den som den er der, load den ind i projektet, og så lad være, den gemmer sig ind. Override. Og så ser det sådan ud. Så jeg har altså matrikel nummer 8B, og det ser fint ud, så tager jeg fat i den der, create similar. Klik på en af linjerne hernede. Tabulator-tasten. Klik. Eventuelt flyt det et sted. Det kan godt være, I kommer til at rette det lidt, men det må I jo så gøre, når I får noget af, hvor I skal bygge hen. Det var det ene. Der er nogle flere oplysninger. Hvor høj? Hvor befinder vi os? Så for at finde ud af, hvor højt jeg i grunden er, og hvordan går det op eller nedad, det kan nogle gange være lidt svært. Det kunne jo sådan set godt gå nedad her. Det behøvede jo ikke at være en støjvold. Det kunne være en grøft. Jeg bruger label contours, og så siger jeg, okay, det giver ingen mening at gøre sådan her. I kan godt prøve. I får også en fejlmeddelelse. Så I skal ligesom skære nogle linjer. Nogle højdekurver. Så hvis jeg kører sådan her, eller sådan der, så skriver den de her højdekurver på. Nu er det jo den her template, og der tænker jeg, nå jamen, det har jeg selvfølgelig rettet i templaten. Næh, endnu en ting, som der burde nok være rettet. Så der er hele tiden noget, der kommer efterhånden, som man projekterer. Jeg vil meget gerne have højdekurverne i meter. Jeg kunne måske godt leve med det i millimeter, men det synes jeg ingen grund til, at det virker ikke logisk. Så jeg tager de her højdekurver, og så går jeg op og siger edit type. En anden ting, jeg også kan se, det er, at det er 1,5 mm. 1,5 mm, hvis jeg printer denne her ud på et A3-ark, så vil der vil være nogle mennesker, der ikke vil kunne læse det, for det er godt nok ikke meget 1,5 mm. Derfor så ser man også i tegnestandarderne, af den mindste tekststørrelse, vi kan operere med, det er 2 mm. Så går jeg ind og siger, at unitformat, det må gerne være i meter. Og jeg vil gerne have en decimal, fordi jeg har hele meter og halve meter, så får jeg det med. Og jeg kan godt være flink at oplyse, at det er i meter, ved at sætte den enhed på. Jeg siger lige rename,
fordi den hedder ikke 1,5, den hedder 2 mm. Unitsmeter. Eller meter. Og OK. Så ser det sådan ud. Hvis jeg så skal lave ny, så kan jeg igen gøre sådan en create similar. Og så tegne hernede. Og så ser det ud på den måde. Man kan altid tage fat i den linje, der er, og flytte. Men I skal klikke på bogstaverne, for ellers så fanger I ikke noget. Der er ikke noget at fange der. Så man klikker lige på bogstaverne, så kommer linjen frem, og så kan man tage fat i de der handles og flytte. Lad nu være med at lave et eller andet, hvor man siger, at det kan man alligevel ikke læse. For eksempel sådan her. Det er ikke brugbart til ret meget. Det eneste, jeg kan se, det er, at den er 44 meter i toppen her. Så det er rigtigt, det går højt op, og det er faktisk 6 meter, 5,5 meter. Så inden for det her meget lille område, der stiger den altså 5,5 meter. Så det er en rimelig stejl. Hvad kan man mere aflæse her? Ja, hvis jeg klikker på selve denne her, nu er den jo pindet, så kan jeg ikke pege noget, så jeg skal lige unpinde den. Så vil man faktisk kunne se projected og surface area. Så projected area, det er et flat areal, bum. Og så er der surface area, det er med konturerne. Og der skulle surface area gerne være mindre, mere end en projekteret areal. Jeg pinder den, trykker lige den fra igen. Så nu er denne her ved at være tilpasset nogenlunde. Man kan sige, I skal også have en nordpil. Jeg ved jo, nord peger opad. Jeg kan vælge at lægge en nordpil på der, så kommer den ind. Jeg kan også vælge ind i arkitektmodellen at lægge nordpilen. Der er forskellige måder. Man kan også sige, at hvis I finder ud af noget andet, så kan I altid lave om på det. Nu lægger jeg lige nordpilen ind her. Den ligger nede i templaten under et annotation symbol, så hedder North Arrow. Så den ligger der. Og så trækker I bare den ind. Og så placerer den ikke der. Et eller andet sted, hvor den ikke signerer. Det kunne være det. Og så har man en nordpil også. Så den vil altid pege opad mod nord, ligegyldigt hvordan vi roterer. Det er fordi, når vi er inde i terrænmodellen, så er True North og Project North, der er ingen forskel. Det vil der være inde i bygningsmodellen, når vi henter koordinater ind. Jeg vil gerne have, at den skal kunne være på en A3-tegning. Så det vil jeg prøve. Det vil jeg vise i den næste video lige, hvordan det bliver tilpasset.